Når man skal ud og købe lyskilder i dag, så vil man opleve, at der er en hel masse nye informationer på emballagen, som man ikke har været vant til tidligere. Tidligere har man typisk kun kigget efter, hvor mange watt, og så brugt den ligesom det som reference til, hvorvidt den passede i en spisebordslampe, eller køkkenlampe, eller sengelampe, eller hvor man skulle bruge den. Men det kan man ikke rigtig mere, så derfor er man nødt til at kigge på de her nye informationer, der står på emballagen. Og basalt set er der tre ting, man skal kigge efter. Der er lysintensiteten, altså hvor meget lys, der kommer ud af selve lyskilden. I det her tilfælde er det 560 lumen. Det er en 8 watts pære. Det skal man selvfølgelig også kigge efter, så man ikke får puttet en pære i sin lampe, som er, bruger for mange watt i forhold til, hvad lampen kan klare. Så er der en anden ting, man skal kigge på. Det er farvetemperaturen. I det her tilfælde er det faktisk en lyskilde, der er i stand til at ændre farvetemperaturen, når den bliver dæmpet. Den er lavet på den måde, at der sidder to farver LED'er inde i. Der er en meget varm LED og en kold LED. I det her tilfælde er det 2000 Kelvin og 2800 Kelvin. Så den sidste ting, man skal kigge efter, det er farvegengivelsen, og det er den, der hedder CI. Og i det her tilfælde er det CI 95, og det betyder sådan set bare, at den her lyskilde er rigtig god til at gengive farven. Så er der nogle flere informationer på den her emballage, blandt andet hvad det svarer til, hvad lysoutputtet svarer til i forhold til en glødepære. Der er også, bliver også angivet effektiviteten af lyskilden. I det her tilfælde får man så 70 lumen per watt. Og så er der den sidste ting, som er super vigtig at holde øje med. Det er symbol, som siger noget om, hvorvidt lyskilden kan dæmmes. Hvis den ikke er der, så skal man i hvert fald ikke bruge den i et setup, hvor man gerne vil dæmme sin lyskilde. Så man oplever, at det blinker, eller flikker, som man kalder det. I bedste tilfælde, så går pæren i stykker, i værste tilfælde, så går en stemper i stykker. Så hvis man gerne vil dæmpe sin lyskilde, så skal man kigge efter det her symbol.